Altså, min hjerne er sådan helt... Det er helt fucking vildt. Man føler, der er sådan lyner en op og sådan. Det er fandme mærkeligt, altså. Det er godt nok syret. Er du okay? Jeg brænder for at få et svar. En række kendte danskere har sagt ja til at tilbringe et døgn i selskab med tre klavoyante vejledere. Jeg tror, det kommer lidt for tæt på nu. Her vil de forsøge at få svar på nogle meget personlige spørgsmål. Nej, hvad er det vildt? Om deres fortid, nutid og fremtid. Og det virker som om, at det ikke var alle, der fik sagt farvel. Nej. Og som kun kan besvares ved at komme i nærkontakt med den åndelige verden. Okay, for det sindssygt. I dette program møder vi tidligere chefredaktør på Se og Hør, Henrik Qvortrup, der søger råd midt i sit livs største krise. Vi møder radiovært og debattør Ditte Okman, som håber på at få kontakt til sin afdøde far, som hun aldrig rigtig nåede at lære at kende. Og vi møder skuespiller Robert Hansen, der er singlefar, og stadig håber, at kærligheden findes derude. Hvem vil I gerne møde døde? Altså, jeg kunne vildt godt tænke mig at møde min mor. Ja. Altså, hun døde her for nogle år siden af kræft. Ja. Eller sådan, jeg følte, jeg svigtede lidt på det sidste på en eller anden måde. Det her med at skulle på sådan en spirituel rejse i dag, det er jeg egentlig sådan rimelig åben over for. Forhåbentlig er der noget, man kan bruge til noget, og det kan måske være, det åbner nogle døre. Jamen, altså, min far døde i 2005, og vi havde en... meget kompliceret forhold. Jeg så ham ikke de sidste 7 år af hans liv. Okay. Jeg gad vildt godt, at der var noget mellem himmel og jord. Godt lide tanken om at kunne blive guidet af det, der ikke er det obvious. Så det, jeg gerne vil have afklaring på, det er måske sådan den karrieremæssige del af mit liv. Jeg vil skyde på, at det er her, ja. Er det sgu ikke, er det ikke meget godt? Ej, et fint hus. Hold op! Den her vej. Wow! Hold kæft, en udsigt. Nej, det gad man godt, det her. Nu kommer jeg fra Jylland, så jeg også vil sige, at her er pænt. Ja, her er der meget pænt. Ja, her er der meget pænt. Jamen, sådan som jeg har det lige nu, der har jeg masser af kriller i maven, og jeg er sådan meget spændt, og jeg er sådan, hvad er det egentlig, der skal ske? Men jeg tænker, tænk nu hvis... Det kunne være helt vildt fedt. Det er vildt, det her. Nu er det jo til en ro siden i dag. Man kan godt forestille sig sådan en sommermorgen, lige at tage en dukker, ikke? Det er sgu et lækkert sted. Som sagt er jeg en mand, der er skeptiker. Og hvad er skønnere end at få dokumenteret det, der er mere mellem himmel og jord? Men jeg er open-minded og klar til at få at vide, hvilken vej skæbnen vil bringe mig. Nå, men nu bliver det spændende. Ja, vi skal ind og læse fra jordens overflade. Og se, om vi kan komme i kontakt med nogen. Og... Ja. Den første spirituelle vejleder, de skal møde, er håndlæseren Krumme. Ved at læse i deres hænder, giver hun et øjebliksbillede af deres nutid og personlighed. Jeg betragter hånden som sjælens spejl. Når jeg kigger i hænderne, så kommer alle hemmelighederne frem. De dybeste, som du ikke engang selv tør erkende og indse. Ej, det bliver spændende. Hænderne afspejler din personlighed, din karaktertræk og giver mig indblik i personens liv lige her nu. Jamen altså, vi skal jo se, hvad I er for nogle banditter, og om I har nogle hemmeligheder, om der er noget, vi skal gå i dybden med. Men inden vi går i gang med at kigge på hænderne, så skal vi lave en blindtegning. Tak. En blindtegning? Ja, en blindtegning. Det er underbevidstheden, som... skal tegne. Det er ikke altid bevidstheden ved, hvordan man har det, men det ved underbevidstheden. Og det er ligesom den, der er rimelig afslørende på sådan en blindtegning.
og må ikke se på papiret. I skal have hånden op i øjenhøjde, så derfor så kan I ikke styre, hvordan den kommer til at se ud. Ja. Ja. Sæt i gang. Okay. Gud, dine er også lige lange alle sammen. Med en kæmpe lillefinger. Ej, hvor er I gode. Nej. Nå, nej. Romer 3 år. Ja, det Jamen, altså, skal vi starte med dig? Se, det her op, det er jeres hoveder. Det er jeres tanker på de forskellige fingre her. Og lillefingeren her, der er det nærmest sådan en sav. Eller ja, den er selv lidt. Den er lidt takket. Og der kører du dig selv vanvittigt hårdt. Altså helt vildt hårdt med, hvordan du ligesom skal præstere tingene. Og så kan man måske tænke, at når nu du er sådan en hård negl over for dig selv, så vil det være logisk, at det hele kører strømlinet for dig, men det gør det faktisk ikke lige nu. Du er faktisk ufattelig følsom. Altså helt vildt følsom. Du er bare en skide god skuespiller. Så det er ikke noget, man får at se. Men det er noget, privaten godt ved. Så der er du altså god til facade. Jeg synes jo, det meste af det, hun siger, er ret præcist. Så mange har jo et indtryk af mig som sådan en, der evigt og altid kæmper mod alt og alle, og polemisk og hård og kontant. Og sådan er jeg bestemt ikke, når jeg er derhjemme. Er du med indtil videre? Jeg er ikke bare med. Det giver veldig god mening, også det, du siger. Ja. Og ret meget bullseye, vil jeg sige. Det var godt. Ja, det er sgu. Det var godt. Ditte? Ja. Her kan vi jo se, hvordan der måske mangler lidt en linje her i forhold til, hvordan det er herover. Og herover der ligger din klaverjance. Den skulle egentlig ligge her, men den har du så rykket lidt herover. Så det, der egentlig er med dine idéer, de kommer væltende, dine idéer. Altså, der er jo nærmest, der er ikke nogen grænse. Jeres linjer, det er jeres grænser. Så når jeg siger klaverjance, så er det også din mavefornemmelse. Så er det også, hvad du ligesom bliver inspireret til. Men du kan slet ikke nå alle de ting, som du får af idéer. Altså, du trænger rigtig meget til at trække stikket en gang imellem. Du trænger til at koble fra, at bare slappe fuldstændig af, fordi du bare bliver bombarderet med indtryk hele tiden. Og du er sådan en, der ikke kan lade være med at tage stilling til ting. Det giver ekstremt meget mening for mig, det med, at jeg skal lære at trække stikket. Jeg føler, at jeg er på hele tiden. Og jeg har ekstremt svært ved at slippe og bare sætte mig ned og trække vejret og slappe af. Tak. Selv tak. Ja, så det. Så er det manden med den flotte hånd. Ja, se, den sidder der lige, som den skal være. Der er ret mange ting, du kæmper temmelig meget med i øjeblikket. Og det kan jeg sådan set godt forstå, at du gør, for hvor fanden er din hånd henne? Du har kun tegnet fingre. Men, og hvad er håndfladen så på en blindtegning? Ja. Det er følelser. Så det er nok meget godt at komme ind og mærke lidt, i stedet for at være meget på hele tiden. Ja. Fordi for mig at se, er der 117 ting, du har med at gøre lige nu. Så det der med at mærke efter, det er lidt en by i Rusland. Fordi der er eddermame gang i den hos dig. Altså generelt bruger du rigtig mange viljekræfter på at være stærk. Men det, du måske skulle bruge kræfter på, det er at mærke, hvordan du egentlig har det. Den kan du lige summe over, og så kan vi kigge lidt i hænderne bagefter. Ja, altså, jeg ved ikke, om jeg har gang i 117 ting lige nu. Altså, det er jo mere sådan noget i privatlivet, der sker en masse ting lige nu. Altså, jeg har virkelig været meget væk fra min dreng der, og det har stresset mig helt vildt meget, fordi altså, jeg ved godt nogle af de her ting, hun siger, og jeg prøver også at blive bedre. Hvad for en skal du have den? Jeg skal have den begge to, fordi at jeres venstre hånd, det er jeres følelser, og højre hånd, det er, hvordan I er udad til og rent professionelt. Men da vi talte om tegningen før, så snakkede du lidt om forskellen mellem udadtil og indadtil. Ja. Ser du også det her? Ja, fordi faktisk er der flere skæbnelinjer, som du slet ikke har i din højre hånd. Så det kan godt være, andre ser dig som
vild og trumlende og alt muligt med, hvad du gør. Men så skulle de bare vide, hvad der skete inden i dig. Så det er helt klart et anderledes liv, du fører på hjemmefronten. Både med følelser og lyster, end hvad du overhovedet giver udtryk for. Altså, du er utrolig privat. Altså, helt vildt privat. Jeg synes jo, det er en sjov ting at høre om Henrik, fordi man kender ham jo meget sådan, som en benhård mand. Men sådan er det jo tit, det her mediebillede af nogen. Og så viser det sig sådan, når man kommer ind under huden på dem, at de jo også har en helt anden side. Det maskuline er, at man går rigtig meget med det selv. Og det synes jeg egentlig bare er ret fint med, hvor omsorgsfuld du faktisk kan være, selvom man måske ikke lige umiddelbart skulle tro det nogle gange. Men der er du faktisk meget opmærksom, og din positive, optimistiske linje, der ligger her under ringfingeren, har du også rigtig mange af. Jeg kan bekræfte, at jeg også er et menneske med følelser, og som kan blive ked af det og være bange og alt muligt. Det er fuldstændig rigtigt. Jeg undrer mig så bare over, at nogen kan være i tvivl om det, men det kan jo være, at jeg skal gå og filosofere lidt over, hvad det er for nogle signaler, jeg udsender. Men ja, jeg kan også, hvad er det, man siger? Vi voksne kan også være bange, det kan jeg også. Ditte, du er ekspert i at undre dig, og må have en forklaring på tingene. Og så er du vildt provokerende også. Helt vildt provokerende. Du lytter og er opmærksom, men det er ikke ens betydende med, at du forstår det. Altså, du forstår måske i virkeligheden sjældent, hvad det egentlig er, folk siger til dig. Altså, for dig giver det simpelthen ikke mening. Nej, det er rigtigt. Og du bruger sindssygt mange ressourcer, meget energi på at sidde og forstå. Og det er jo egentlig lidt komisk, men også lidt tragikomisk. Tak. Selv tak. Er du klar, Robert? Ja. Altså, for det første, så har du en Simian-linje. Har du nogensinde hørt om det? Nej. En Simian-linje, det er, når hjertelinjen og hovedlinjen er smeltet sammen. Okay. Og i din højre hånd, i din handle hånd, der har du dem adskilte. Ja. Ikke? Er det mærkeligt? Nej. Men det gør din kontrast rigtig stor, fordi en ting er, hvordan andre ser dig, og noget helt andet er, hvordan du har det indeni. Og det er herinde, at jeg tror, du skal lære at elske den her side, som du er lidt uvenner med en gang imellem. Den her intense side. Og det er der, jeg kunne forestille mig, at det er svært for dig at mærke, hvad en grænse er. Altså, selvom du tror, du godt kan, så er der ikke nogen, der kan holde til det tempo, som du kører dig. Og så tror jeg også, det vil være meget godt for dig, at du lærer at sige nej. Når Krumme siger, at jeg har svært ved at forstå, hvad andre siger, så er hun faktisk meget ret. Det er noget, jeg skal tage med mig og lige gøre noget ved, fordi det tror jeg sgu er meget sundt. Den næste spirituelle vejleder, de skal møde, er det klaverjante medium Sebastian, der tager kontakt til de afdøde, som de savner allermest. Og på den måde forbinder han nutid med fortid. Når jeg har kontakt til de afdøde, kan jeg ofte mærke den måde, de har forladt vores verden på. Og så ser jeg det som min opgave at give budskaber videre til de efterladte. Det synes jeg nemlig er rigtig, rigtig vigtigt. Jamen, jeg vil gerne have kontakt til min morfar, som har været død i mange år, men som jeg tilbragte meget tid sammen med, da jeg var barn. Så vil jeg da gerne høre, hvordan han har det, der hvor han end måtte befinde sig. Jeg tænker at måske få kontakt til min far.
Han døde af en hjerneblødning for 10 år siden. Vi havde et meget turbulent forhold, og vi blev aldrig rigtig knyttet. Men jeg håber bare egentlig, at han har det godt. Jamen, jeg mistede min mor for 3 års tid siden til kræft. Og vi havde virkelig tæt forhold, min mor og jeg. Og sådan, jeg føler måske en lille smule, at jeg altså sådan svigtede lidt til sidst. Det var bare sådan et rigtig grimt forløb. Specielt den sidste tid var sådan ret hård. Altså, jeg ville simpelthen så gerne, hvis jeg kunne komme i kontakt med hende og ja, altså bare snakke med hende. Hej. Kom til. Henrik. Sebastian. Hej. Værsgo og tag plads. Den måde, som jeg laver afdøde kontakt på, er ved at tage kontakt til de afdøde, som du har på den anden side. Jeg kan ikke som medie hidkalde nogle bestemte afdøde. De kommer kun selv, hvis de har mulighed for det og lyst til det. Må jeg stille et spørgsmål? Ja. Du siger, hvis de har mulighed for det. Ja. Hvad mener du med det? Det, jeg mener med, at hvis de har mulighed for det, det kan sagtens være, at de laver andre ting på det tidspunkt. Ja, det er lidt ligesom, vi kan heller ikke tage telefonen og så forvente, at folk svarer med det samme. Nej. Så det fungerer lidt på samme måde, i hvert fald for mig. Spændende. Yes, men man kan kun håbe på, at det er den afdøde, der er i kuverten, der kommer forbi. Yes. Er du spændt? Ja, jeg er lidt spændt. Jeg har kriller i maven, det kan jeg lige så godt sige. Jeg ved ikke rigtigt. Men jeg kan også godt mærke, at der skal til at ske nogle ting, og sådan, fordi jeg har det sådan lidt underligt på en anden måde, end jeg plejer i forhold til, når jeg laver afdøde kontakt. Det vil sige, at de afdøde kommer meget, meget tæt på allerede nu. Okay. Nu gør jeg det, at jeg stiller ind på dig og stiller ind på dine afdøde ved at lukke mine øjne og lige sætte fokus på den åndelige verden. Det første, der kommer igennem til mig, det er en herre. Og jeg får sådan en følelse af meget, meget blid energi. Meget omsorgsfuld, meget altomfavnende. Man har sådan noget tilbagestrøget, pænt hår. En lidt autoritær figur, og har været det igennem dit liv, fornemmer jeg. Og jeg får sådan noget... jeg får vist noget navn. Faktisk et forholdsvis kort navn på 4-5 bogstaver eller sådan noget. Men det ligner, det starter med S. Når han begynder at tale om den her lidt autoritære person, så kommer jeg jo til at tænke på det billede, der ligger i konvolutten. Og så hed min far faktisk Siggy. Så S'et og de 4 bogstaver... Det passer ret godt, det må jeg sige, der mistede jeg vejret. Den første, der kommer igennem til mig, det er en kvinde. Jeg får sådan en hurtig hjertebanken, det vil sige, for mig betyder det, at den her kvinde er død forholdsvis hurtigt. Det var et sygdomsforløb, som gik rigtig, rigtig stærkt til allersidst. Ja. Når jeg spørger hende, om hun kan vise mig på kroppen, hvor det er, så får jeg sådan en knude for brystet. Ja, men jeg får også ordet cancer at vide. Siger det der noget i forbindelse med en kvinde, der er gået over på den anden side? Ja, det gør det. Ja. Det gør det. Hun giver mig den her følelse af, at hun er meget hjertelig og meget rummelig og meget næstekærlig. Altså, hun har det sådan, når alle har det godt. Og nu nævner hun noget med min lille Robert. Altså, så det er dig. Når min lille Robert har det godt, så er alt godt-agtigt. Det er den følelse, hun giver mig. Og så siger hun, jeg har det godt. Så alt det her, hun har haft at kæmpe med til sidst, der har hun givet slip på. Okay. Så hun har det godt der, hvor hun er nu på den anden side. Altså, der er noget med ørerne der. Der har fået ind flere gange. Havde en store øre, eller sådan strittede de lidt? Eller sådan. Ja, meget store. Ja. Ja, det er fandme mærkeligt. Altså. Ja. Det er godt nok syret. Så jeg bliver rørt af det kan jeg godt mærke, men det er simpelthen for svært for mig lige at forstå. Og han giver mig den her følelse af, at han godt kunne have været en bedre far, også i forhold til din barndom. Når jeg spørger hende, om hun kan vise mig på kroppen, hvor det er, så får jeg sådan en knude for brystet. Ja, men jeg får også ordet cancer at vide. Siger det der noget i forbindelse med en kvinde, der er gået over på den anden side? Ja, det gør det. Ja. Det gør det. Jamen, jeg mistede min mor for 3 års tid siden til kræft. Og vi havde virkelig tæt forhold, min mor og jeg. Så kunne jeg godt tænke mig bare sådan at høre, om hun følte, jeg var der nok til sidst. Jeg skal lige spørge, hvem er du? Kan du komme med et navn, eller kan du komme med din relation? Hvad er din relation til Robert? Jeg får enten noget på morsiden, enten noget mor eller mommer. Vil det give mening for dig? Ja, ja, det vil det. Så ved, at det er din mor, der er igennem. Og jeg skal lige se, hvad hun har at sige. Jeg skal lige have det igen. Hun siger direkte til dig, at du skal stoppe med at bebrejde dig selv, i forhold til, at du måske ikke fik
brugt så meget tid med hende, som du gerne ville. Fordi du kunne ikke have gjort det anderledes. Du kunne ikke have prioriteret anderledes. Så det er et meget følsomt punkt for hende. Dengang du var mindre. Og nu bliver jeg følsom, fordi det er hendes følelser, der kommer frem. Der har du ikke altid haft den letteste barndom. Og det er derfor, hun blandt andet også kommer igennem her i dag, for at sige til dig, at grunden til, at du har den her følelse af, at du ikke har fået tilbragt så meget tid med hende, det er netop på grund af de her ting, der er sket i barndom. Forstår du, hvad jeg mener med det? Ja. Men for hende at se, så synes hun, at du har gjort det godt, og hun er meget, meget stolt over den, du er blevet til i dag. På trods af de ting, du har været igennem. Så jeg bliver rørt af det, det kan jeg godt mærke, men det er simpelthen for svært for mig lige at forstå. Altså, det har virkelig været tungt, efter hun ikke er der mere. Det er et kæmpe tab. Jeg tror, jeg får svært ved at slette sygdomsbillederne fra skærmen, fordi det simpelthen har bare været så voldsom en oplevelse at se, hvordan den sygdom bare nærmest ud hende op til sidst. Altså. Måske skal det også bare lige have lov til, at man skal gå og summe lidt over det, men for mig der er det stadigvæk så mærkeligt og så svært at blive klog på. Jamen, jeg vil gerne have kontakt til min morfar. Stor, stolt landmand, som har været død i mange år. Hvis det her virker, så vil jeg da gerne høre, hvordan han har det. Der, hvor han end måtte befinde sig. Jeg får vist en herre, og jeg får den her følelse af, at han på en eller anden måde har været en leder af en art. Og han giver mig den her følelse af, at han på mange områder af livet har måttet kæmpe med sine ting. Det virker som om, at han har været lidt umoden. Han siger til mig på et tidspunkt, at det er en lidt umoden mand. Og det er jo rigtigt nok, men det er jo ikke så specifikt rigtigt, at jeg tænker, wow, her rammer han lige bullseye. Det, han er gået over af på den anden side, fornemmer jeg, har været noget sygdomsrelateret. Min morfar blev meget gammel. Og det er rigtigt, hvad Sebastian også siger, at han var syg til sidst. Men igen, altså vi er et sted, hvor jeg ikke rigtig føler, at han siger mere, end hvad man sådan kan sjuse sig frem til. Altså, der er noget med ørerne der har fået ind flere gange. Havde han store ører, eller sådan, strittede de lidt? Eller han havde meget store ører. Ja, fordi det har fået ind flere gange nu her. Der må jeg jo lægge mig fladt ned, at manden havde kæmpe ører. Så den rammer han rigtigt. Det første, der kommer igennem til mig, det er en herre. Og jeg får som sagt lidt den her faderskikkelse. Jeg tænker at måske få kontakt til min far. Han døde for 10 år siden. Vi havde et meget turbulent forhold, og vi blev aldrig rigtig knyttet. Jeg kunne konstatere, at til hans begravelse kom der 0 mennesker. Men det var en meget trist afsked og en meget trist affære at sige farvel til ham. Men grund til, at han kommer igennem til dig her i dag, det er faktisk for, at han gerne vil sige dig tak. Både for de tider, jeg har haft sammen, men også for at var du der til sidst? Der er noget afstand på en eller anden måde. Man kan sige, at jeg var der ikke til sidst, men jeg var der til at sørge for, hvad kan man sige, at han kom ordentligt afsted. Men vi havde faktisk ikke kontakt de sidste 7 år af hans liv. Det er det, han mener med afstanden, ja. Alrighty. Ja, fordi han gav mig sådan en følelse, at der var noget afstand på en eller anden måde, og så alligevel så var du der til sidst. Og det er det, han siger dig tak for. Min far var et på mange måder ensomt menneske. Han forstod ikke at have menneskelige relationer. Men det rør mig sgu ret meget, fordi at det var så voldsom en afsked, og jeg synes, den var så vigtig. Og jeg er glad for, hvis der har været noget værdighed i hans liv, om ikke andet så til sidst. Er det dig, der tog valget om at ikke have så meget kontakt til ham til sidst? Ja. Ja, fordi jeg ved, at grunden til, at han nævner det er fordi... Skal jeg lige høre det igen? Tak. Det er fordi, at han accepterede, at det var det, du havde brug for. Han havde forståelse for det. Og han giver mig den her følelse af, at han godt kunne have været en bedre far, også i forhold til din barndom. Og det er også derfor, han kommer igennem på en lidt forsigtig måde og siger undskyld. Altså, jeg ved sgu ikke, hvad jeg havde forventet, men
den ting, jeg fik svar på, og som jeg virkelig vil tage med mig, det var, at han var i ro, da han gik over på den anden side. Tak. Selv tak. Hej. Han var klar til at komme herfra. Han siger noget med tandsættet. Hvad er det med dit tandsæt? Havde han munden sådan, som om at han manglede tænderne? Eller gik han med gebis til sidst? Kan du huske det? Det kan jeg huske meget tydeligt, fordi jeg kan huske, som barn var jeg meget sådan fascineret af historien om, at han fik gebis den dag, han blev konfirmeret. Okay. Så det har han gjort længe. Fantastisk. Det har han gjort længe. Godt. Ja. Han giver mig den her følelse af, at grunden til, at han også er kommet igennem, det er for at sige, at han har det godt der, hvor han er nu. Nå. Og så siger han, at du skal huske at smøre ærmerne op. Mm-hmm. Ja, ja. Han siger, smør ærmerne op og se at komme i gang, siger han. Siger noget om, hvad det er, jeg skal komme i gang med? Ja, jeg prøver lige at spørge ham, hvad det drejer sig om. Ja, det er noget med, at du skal komme op af stolen og komme i gang. Og du har nogle uafsluttede ting fra fortiden, som du skal have gjort op med i forhold til, at det skal du altså komme i gang med. Fordi han siger, at du trækker den længere og længere ud. Du kan ikke trække den længere, siger han. Du skal smøre ærmerne op og komme okay, i gang. Okay. Og så siger han, at det, man ikke dør af, bliver man stærkere af, siger han. Lad os nu lege, at der er kontakt til min morfar. Så synes jeg, at det er rigtig rart at vide, at han synes, at jeg skal holde fast, og man oplever hårde ting her i livet, det gør bare en stærkere. Det er super at få den opbakning. Skæbnen fører en alle mulige steder hen, og at the end of the day, så er det nok meningen, og man kommer ud på den anden side på et eller andet tidspunkt, og det skal nok gå alt sammen. Men altså, der er jo rigtig meget af det, som egentlig stemmer, når man sådan lige sidder og tænker over det. Men ret hurtigt, så var det jo en dame, og det var, hun havde været syg, og altså min mor jo var. Mm. Altså, der var sgu nogle ting, der var for præcise. Altså, han beskrev faktisk det her billede, den energi, han får af en mand, der står og måske gør honnør, men der er et eller andet autoritetshalløj. Så der var sådan nogle ting, der ramte, hvor jeg virkelig berørt og tænkte, gud, det er min far. Ja. Men altså, ja. Jeg vil jo bare vildt gerne tro på det. Ja, det er mærkeligt. Ja, det er fandme mærkeligt, altså. Ja. Det er godt nok syret. Den sidste spirituelle vejleder, de skal møde, er den klaverjante coach Rikke. Hun er rådgiver for nogle af landets største erhvervsledere og kan give råd og vejledning om fremtiden. Når jeg arbejder, så henter jeg budskaber ned omkring de personers potentialer og muligheder og giver dem det skub, som de måske har brug for til at kunne tage handling. Og det gør jeg med at bruge mine klaverjantiske og intuitive evner. Jeg har det jo sådan, at alle, der kan give et roligt råd om, hvorfor en vej man skal give sig ind på en karriere, altså ikke mindst i min situation, giver. De skal bestemt være velkomne, ikke? Ja. Altså, så kan det være inspirationen være hentet i clairvoyancen, eller ja, i kaffegrumsen, det, eller det, hvad ja. Hænderne, eller hvad pokker det skal være. Ja. Hvis ikke Rikke selv kommer ind på det, så vil det da være oplagt at spørge hende lidt til, hvordan hun synes, jeg skal gribe karriereplanlægningen an i lyset af, at jeg nu i snart 3 år har været tynget af en vis sag, der har kørt for fulde omdrejninger hen over medierne. Altså det er indlysende, at jeg skal samle på gode råd, fordi helt ukompliceret er det ikke at komme videre fra det, jeg har været igennem. Jeg må indrømme, at jeg er sgu lidt blank på, hvordan mit arbejdsliv kan se ud om 10 år. Jeg tror ikke på, at man har en skæbne. Så jeg er spændt på, hvor hun ser, at jeg ligesom kan gå hen. Jeg kunne godt tænke mig at spørge Rikke, om jeg prioriterer min tid rigtigt. Altså, om der er nogle redskaber, man måske kan få, og til at gøre noget af det anderledes, måske. Det håber jeg håber virkelig, at hun kommer med nogle ting, som jeg kan tage med herfra og bruge. Nu skal du høre. For det første vil jeg fortælle dig, at du skal være helt rolig. Ja. Ja. Jeg vil lige starte med at fortælle dig, hvordan jeg arbejder. Det, jeg kan se, det er, at jeg kan se nogle muligheder, mm-hmm. nogle af dine potentialer, mm-hmm. og nogle mulige forhindringer i at udleve de potentialer. Når jeg taler, så taler jeg rigtig meget og rigtig hurtigt, og hvis der er noget, der ikke giver mening, så må man love mig at afbryde og sige, at det der er jeg enig i. Men jeg har kun et mål, og det er at hjælpe dig til at nå dit mål. Jeg har kun
én intention, og det er at få noget ned, som kan skabe udvikling og fremdrift for dig. Er du okay med det? Ja, det lyder fint. Godt. Men skal vi ikke så gå i gang? Jo. Fordi det første, der kommer ind til mig omkring dig, det er, at du er jo en særlig intelligent herre. Og det du kan, det er noget unikt. Du har den her evne til at se ting abstrakt, og når jeg får det her ind, så er det fordi, du er utrolig god til at se ting meget for oven, og ligesom overskue og have det her overblik, men du er også i stand til alligevel at være mega detaljeorienteret. Og det vil de altså gerne rose dig for, at det er en særlig evne. Og det er ikke fordi... Og nu spørger jeg bare lidt dumt. De? Hvad med det? Det er sådan set dem, der fortæller mig alt det her om dig, fordi jeg er jo egentlig bare et hylster, der siger det her. Ikke? Ja. Det er faktisk meget relevant, at du får den her ros, fordi det har du faktisk rigtig, rigtig meget behov for lige i øjeblikket. Fordi din båd, den rokker. Mm. Og det ved jeg godt, at alle ved, at den rokker, men det ændrer bare ikke ved, at de altså kommer med en enorm kærlighed og omsorg til dig til ligesom at sige, husk også på alt det, du er. Husk også på, at du har en kæmpe kapacitet og nogle evner, og ligegyldigt hvad du end har, kan blive draget til ansvar for og alt det der, så skal du bare huske det. Og det får jeg at vide, at jeg skal sige til dig, at det er meget vigtigt. Det ødelægger ikke dit fundament. Det er glad for at høre. Tvunget af omstændighederne har jeg jo her de seneste år været nødt til at redefinere mig selv en smule. Men hun peger jo på noget, der på en og samme tid har været kilde til opmuntring, men også har været kilde til frustration. Og det er derfor, de laver den her store perspektivering til dig. Fordi jeg får det sådan ind til dig, at den her sag og hele det, som jo skal til at afgøres, og som jeg også vil sige til dig, jeg har en følelse af, at det ikke kommer til at gå sådan, som du ønsker, men at du også bliver det, man kalder et eksempel. Jeg får det ind som et følelsesmæssigt fængsel, du har placeret dig selv i, og smidt nøglen væk. Jeg kunne godt tænke mig at møde den store kærlighed og få nogle flere børn. Jeg får vist en mand, der rider ind på en mark med et flag. Og det gælder om at komme først ind på den mark og sætte sit flag ned i jorden og klæme det stykke jord. Okay. Når folk lader mig bevæge mig frit igen, så kan man da godt se, at jeg kommer ridende ind. Husk også på, at du har en kæmpe kapacitet og nogle evner, og ligegyldigt hvad du end kan blive draget til ansvar for, så skal du bare huske det. Og det er derfor, de laver den her store perspektivering til dig. Fordi jeg får det sådan ind til dig, at den her sag og hele det, som jo skal til at afgøres, og som jeg også vil sige til dig, jeg har en følelse af, at det ikke kommer til at gå sådan, som du ønsker, men at du også bliver det, man kalder et eksempel. Hun siger jo ganske vist, at hun har en fornemmelse af, at det ikke kommer til at gå med den retssag, som jeg håber. Jeg har meget tillid til retssystemet. Og nu må de finde ud af, hvad de vil. Og jeg vil også gerne sige til dig, at dem, der er allertættest på dig, føler med dig og har en bekymring for, at du lider i det. Mm. Jamen, det tror jeg måske, du er ret i. Så føler faktisk, at der er nogen, der ikke helt forstår, hvad der foregår. Ja, og som bare har utrolig meget tid til også at blive meget mere bekymret. Det er sandt. Så det er egentlig det, der er budskabet her. Ja, hun kan godt have ret i, at mine forældre, der sidder lidt på afstand, måske godt kan være lidt rystet over at se den her sag rulle hen over scenen, fordi det er ens kære, det handler om, og man måske ikke helt forstår mekanismerne i medierne, så kan jeg godt forstå, det er hårdt. Og det, den tager jeg til mig, og jeg skal lige have snakket med min far og min mor. Det første, der kommer ind til mig omkring dig, det er, at du er jo en utrolig ambitiøs herre. Du sætter faktisk en ret høj overlægger med de ting, du laver. Og jeg får den følelse af, at du faktisk nogle gange er din egen værste arbejdsgiver. Det er også det, der har drevet dig så langt, og det har drevet dig til at være så altså, anerkendt og dygtig, som du er. Men det er også nogle gange hårdt for dig at have med, og specielt føler jeg, at det er ligesom om, at du ikke selv kan finde ud af at finde en balance i det. Jeg får det ind som et følelsesmæssigt fængsel, du har placeret dig selv i, og smidt nøglen væk. Og det gør, at det nogle gange er hårdt at være inde i din krop. Ja. Det Rikke siger med, at jeg er ambitiøs og kan være meget hård ved mig selv. Altså, jeg er min egen værste dommer, og det har hun fuldstændig ret i. Det er meget syret, men det er virkelig noget, jeg kan ikke genkende til. Men jeg føler det som om, at du også har opgivet lidt, at kunne gøre noget ved det, fordi du netop ikke har haft den følelse af, at man kunne gøre noget ved det. Nej. Og jeg får sådan en trang til at sige til dig, at når du bryder det mønster med at være så hård ved dig selv, så bliver du også lidt lettere at være sammen med.
og så vil der faktisk være en kvinde, fordi jeg har sådan en følelse af, at der står jo egentlig her ved siden her, herover. Og hun er faktisk pisselig glad med, om du hedder Robert eller Svend Åge, fordi hun ser sådan andet end det. Og som er en kvinde, som føler at lave noget andet end det, du gør, men er meget i balance med sig selv. Men du har i hvert fald ikke tidligere set den samme værdi i en kvinde, der var mere i balance. Du har set efter nogle andre ting. Ja. Og hun har faktisk også haft nogle ar på sin sjæl, som så bare gør, at I ligesom resonerer på samme frekvens der. Altså jeg tænker, da Rikke begynder at snakke om kærlighed og sådan noget, så tænker jeg, at det er alligevel også lidt tæt på, men så jeg kunne godt tænke mig at møde den store kærlighed og få nogle flere børn. Altså det er jo sådan, det drømmer jeg jo om. Så. Når du bare beslutter dig for at ændre det her fokus, så vil du opleve, at du har nøglen igen, og så vil du kunne låse det der fængsel op. Ja. Og det føler jeg bare giver dig en mulighed for at få mere overskud, og ja. Dermed også bedre kunne overskue alle de ting, du har, fordi du har rigtig meget. Den der følelse af at være på overskud i stedet for underskud, i den der være i at leve i stedet for at overleve. Jamen, jeg synes virkelig, hun rammer nogle ting, som er rigtige. Lad være at fokusere på det negative, men kig på det positive. Yes. Thank you, Maria. Jamen, tak for det. Altså, det vil jeg rigtig gerne prøve at leve ud i livet, altså at få det ind under huden, fordi det tror jeg vil gøre min tilværelse meget nemmere. Ditte, det første, jeg får ind omkring dig, det er, at du er en meget nysgerrig sjæl, hvor at du ligesom ikke stiller dig tilfreds bare med at få noget vist eller få forklaret noget. Det er ligesom, at den der enorme nysgerrighed, den kan ikke rigtig blive mættet. Altså, og det er jo egentlig vidunderligt, fordi du bliver ved med at være nysgerrig. Men jeg får det alligevel vist som om, at du mange gange heller ikke stiller de spørgsmål, fordi ligesom om du godt ved, hvad den udfaldet vil være. Så sådan egentlig en form for klarsyn. Og det er jo et interessant continuum imellem at være helt sådan sprød og nysgerrig og spørge om alt og alt og alt og alt og alt og alt. Og herover til faktisk, som om du bare ved, at du ved det. Ja. Men du kommer aldrig med bud på, at hvis man gjorde det og det og det, så ville der kunne ske det og det, eller hvis man... Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nej, men så kunne du godt gøre det, fordi det er så dit potentiale, jeg så har fat i. Nå. Hvor du egentlig bare tør sige, at jeg har en fornemmelse af, at det kunne gå den her retning. Og turde stå ved, at du har de fornemmelser, du har omkring nogle tings udvikling. Mm. Så derfor får jeg den her klare fornemmelse af, at du virkelig kunne komme bredere ud med det, du har, men du kunne også få skabt en ny form for altså, journalistik, og det føler jeg, at der er brug for. Du er hurtig. Altså, du, det er det der med, du ved det. Jeg har sgu hørt før, at jeg har den der clairvoyance, og nu er jeg jo ikke typen, der kunne sætte mig ned og åbne en clairvoyance-butik, men altså den der fornemmelse af, jeg ved sgu hvad, der er rigtigt og forkert. Heller ikke, men tak. Og det var egentlig en meget god reminder, at jeg skal sgu stole på, at, når jeg ved, hvordan tingene hænger sammen, og hvad der vil være godt i en given situation, fordi det ved jeg ikke faktisk. Jeg får vist, at der er nogen, der synes, at du er mega interessant og sej. De har bare brug for at vente på den her endelige afgørelse. Det tror jeg er rigtigt. Og dem, der synes, du er mega sej og virkelig gerne vil have dig, føler jeg er uden for den ramme, du normalt har været i. Men det er rigtigt. Og som jeg får vist, er det, jeg kalder det private erhvervsliv, der er interesseret i at hyre dig, når den her sag er afsluttet. Ja, det giver mening. Det gør det bestemt. Jeg er ikke helt sikker på, at hun og jeg taler om de samme. Men jeg har talt med nogen, som har stillet mig i udsigt, at når der på et tidspunkt er sat en definitiv streg i sandet, så skal vi måske snakke sammen igen. Og det var vist det, der hedder politikers svar. Jeg vil give dig et billede, jeg får vist. Jeg får vist en mand, der rider ind på en mark med et flag. Og det gælder om at komme først ind på den mark og sætte sit flag ned i jorden og klæme det stykke jord. Okay. Er jeg manden med flaget? Ja. Jeg har jo været nødt til at lægge bånd på mig selv de seneste år. Der er blevet lagt bånd på mig. Men det gør jo ikke, at min interesse for politik er blevet mindre. Det gør jo ikke, at min journalistiske drift er blevet mindre. Og på et eller andet tidspunkt, når jeg kan bevæge mig frit igen, når folk lader mig bevæge mig frit igen, så kan man da godt se, at jeg kommer ridende ind. Men hold dig nu fast i, at der kommer alt det her. Og hold fast i dit sindssygt gode, stærke fundament. Og så er der altså, synes jeg, en følelse til dig af, jamen det her, ja, det har været stormvejr eller tsunami, men det går altså over. Og så den der oprejsning, føler jeg altså virkelig, jeg ligger til dig derude. Rikke har gjort et fint og et kvalificeret indtryk på mig. Og altså, enhver, der har fulgt mig lidt på distancen her de seneste år, vil jo vide, at jeg
har behov for indimellem at have noget at læne mig op af og støtte mig til. Og der er det da meget rart, at det er en udefra, der ligesom kan se tingene lidt nøgtere og sige, gammel dreng, at det kan godt være, at det her blæst lidt omkring dig, men det skal nok gå alt sammen, fordi der er et fundament, og der er noget, du kan støtte dig op af. Det er da bare rart at høre. Nå, jeg fik noget, du blev glad? Ja, men altså, det er meget rart at møde mennesker, der forstår en, og kan sige ting, som, som jeg bliver glad for at høre. Ja. Altså, hun opmuntrede mig. Fedt. Det var fint. Altså, det har jo været skidespændende at møde de her mennesker. Jeg synes, jeg har fået svar på nogle af de spørgsmål, jeg kom med, ja. Og en del har jeg ikke fået svar på, men så har jeg skulle få noget andet. Puha, jeg synes, man er brugt nu. Lang dag. Vild dag. Og meget sådan at tage ind. Jeg tror, det bliver rart lige at have noget tid nu til ligesom at prøve at gå og summe lidt over det, tænker jeg, i løbet af de næste par dage. Og så det her med at prøve at vælge det ud, man sådan føler, man kan bruge, og så sortere det fra, man ikke rigtig kan. Altså, på en eller anden måde. Altså, jeg er træt nu. Og det er jeg, fordi det er jo lang tid at sidde og pille i sin egen navle, for det første. Og for det andet, så er det jo også sådan meget intenst. Rikke forholdt sig jo til den dag, hvor jeg ligesom er fri af den der lortesag, der nu har præget mig ganske længe. Og der havde hun jo det der fantastiske billede af, at jeg plantede et flag på nyt, uopdyrket territorium. Og jamen, man kan jo åbne ret, for det var jo, der var noget svung over det, ikke? Jo, lige præcis. Så, det synes jeg egentlig er et meget godt billede på det. Lad os håbe, at Det er sådan, det går. Jeg synes, denne her dag har været rigtig givende på mange måder, men jeg synes også, det har været enormt mange indtryk. Altså, jeg er stadigvæk skeptisk, men jeg synes da, at der må... Altså, jeg kan heller ikke lade være at tænke, der må jo være et eller andet, som nogen kan. Det kan jeg jo se, men... Altså, jeg tror lige, jeg skal bruge noget tid på at fordøje det. Siden jeg forlod huset, har jeg desværre måttet konstatere, at Rikke havde ret. Jeg blev ikke glad for udfaldet på retssagen. Jeg håber da også, hun havde ret i, at jeg nu vil rejse mig igen, for jeg har masser af planer. Siden mødet med de spirituelle har jeg nok tænkt mest over, om Sebastian rent faktisk fik kontakt til min fars energi. Krumme håndlæser, hun sagde, at jeg skulle stole på min intuition, for den har som oftest ret. Og det vil jeg faktisk våge på at stå, at hun også har. Efter jeg er kommet hjem fra huset, så synes jeg helt klart, at jeg er blevet mere opmærksom på, at jeg ikke skal gå og slå mig selv i hovedet over ligegyldige ting. Så synes jeg også helt sikkert, at det der med, at jeg skal blive bedre til at sige fra, det synes jeg stadigvæk er noget, der skal arbejdes lidt mere med. Og husk, at der er et nyt afsnit af Nærkontakt næste tirsdag kl. 21. Svigermødre er vidunderlige, men også hvis de flytter ind i 3 uger. Nu kan du gense mandagens afsnit af Oraklerne, hvor vores kendisfirkløver tager ud i landet for at hjælpe os kvinder med dilemmaer.